Vi skal stoppe med at sige skejs. Altså i stedet for penge. Er blandt andet den ting, som nogen mener, vi skal stoppe med at sige. Og med det, velkommen til en video, hvor jeg er inde på en Facebook-side. Løgn. Instagram. I troede lige. Følg min Insta. Link i beskrivelsen. Super aktiv og sådan noget. Nok om det. Den hedder ting, som skal stoppes. Og så skal jeg læse, hvad de har at sige. Det er ligesom Aula faktisk. Og så skal jeg basically bare sige enig eller uenig. Og så måske komme med nogle uddybninger til hvorfor. Så det ikke bare bliver en enig, uenig i 10 minutter. Men skejs, uenig. Det er et fedt ord. Mest fordi jeg selv bruger det. Det var I don't know. Er det for at være different? Jeg ved det ikke. Men jeg kan godt lide ordet skejs. Folk skal stoppe med at sige, ej, vi burde starte en podcast. Well, okay, jeg kommer til at sige enig her, fordi det er der mange, der gør. Jeg gjorde det selv, men det var før i tiden. Jeg startede trenden. Eller det gjorde jeg sådan set ikke. Men det, nu er vi bare nået der til, hvor der rigtig mange, de starter en podcast. Med formålet om at blive stor. Ikke formålet om at have det sjovt, I guess. Og så er der også nogen, de gør det bare for at snakke lidt. Hvis de har tjent nogle penge, så starter de en podcast for at fortælle, hvordan de har tjent de her penge. Og sådan, ja, yeah, we get it. Dropshipping, vejen frem. Så ja, yeah, yeah, jeg er enig. Underligt nok. Først skal stoppe med at være imod TikTok, og så 3 måneder efterfølgende referere til en gammel TikTok-video, skorstræk trend, fordi den første nu er kommet på Instagram Reels. Jeg vil allerede sige, at være imod TikTok, det behøves du ikke være. Det er okay. Du behøver ikke bruge den. Men det er lidt ligesom Kraus faktisk. Han var meget, jeg tror heller ikke, jeg ved ikke, har han af dem? Det ved jeg ikke. Han hated jo også på det. Og sådan, han kommer til at falde i på et eller andet tidspunkt. Jeg ved også ikke, om han er faldet i. Men folk, jeg er enig, folk skal stoppe med at være imod TikTok. Hvad de gør efterfølgende, det påvirker sådan, så det ikke rigtig min holdning til det. Stop med at basere hele din personlighed på, at du er en, som elsker juletiden. Den er så også postet juletiden, den her. Men ja, enig. Det kan godt være ret irriterende. Den behøver jeg ikke uddybe. Det giver sig selv. Folk skal stoppe med at svare. Ikke hvis jeg ser dig først, når man siger ses. Gør man stadig det? Hvis man stadig gør det, så for guds skyld lad være. Der er bedre måder, det kan siges på. For altså, hvis du absolut skal være flabet, så er den her bare irriterende. Så enig. Folk skal stoppe med at drikke kernemælk. Jeg troede lidt også, du kakaomælk. Sådan, nej, kakaomælk er different. Kernemælk? Aldrig drukket det. Jeg tror, jeg smagte det én gang, og det var ulækkert. Så jeg er stadigvæk uenig faktisk, fordi folk må drikke, hvad de vil. Så er der heldigvis, altså, mere til dem. Go for it. Så er der mere kakaomælk til os andre. Folk skal stoppe med at se TikTok-videoer i offentligheden. Uden et headset. Der er ingen, der gider at høre på det. Ingen. Og det gælder ikke blot TikTok. Det gælder også musik, og det gælder podcast, men det er relevant. Ej, jeg tror alligevel selv relevant. Det er ret underligt. Men ja, TikTok. Jeg har oplevet det. For folk, de sidder bare og scroller i toget. Og det er bare... Og når det er sådan samme lyd... Åh nej, hvis der er en person, der bare ser den samme TikTok om og om og om igen. Så sådan, hvis du skal se det uden et headset, så er det med at scrolle, så er det ikke bare den samme lyd. Men stadig enig, kæmpe enig. Folk skal stoppe med at skifte sang midt i en anden sang. Sæt den i queue. Altså, ja, godt så, enig. Nytårsaften var hård. Ja, det var ikke engang... Nej, det var faktisk efterfølgende, hvor mig og Matt, vi tog hjem til hans kæreste Laura. Hvor hun var DJ, og hun skiftede bare sangen efter 30 sekunder hver gang. Jeg har ikke rated hende lige siden. Folk skal stoppe med at spise medisterpølse til juleaften. Jeg gør det ikke. Gør jeg? Nej. Jeg tror faktisk, jo, gjorde vi faktisk. Eller det blev lavet. Jeg tror faktisk aldrig, jeg nåede til den. Men low-key medisterpølse på en rugbrød dagen efter. Det er banger. Spis hvad I vil. Ej, ikke spis hvad I vil. Men medister, det er fint til juleaften. Folk skal stoppe med at trykke stop ved en fejl, i stedet for snooze, når deres alarm ringer. Eller jeg skal i hvert fald. Også fordi der er aldrig rigtig nogen af os, jeg føler aldrig rigtig, man kan huske, man gør det. Du ved aldrig rigtig, hvad du trykker på. Du finder ud af det, når alarm ringer igen. Så well, jeg er enig. Jeg skal også, når jeg nu har en alarm. Min familie skal stoppe med at bruge alle Netflix-brugerne, så jeg ikke kan se min serie. Jeg ved faktisk ikke, jeg tror, jeg deler Netflix med en, så det problem har jeg aldrig haft. Og jeg betaler også selv for Netflix. Jeg tror også, det er det eneste. Nej, Disney Plus. Plus, whatever. Og det er grundet sådan noget som det her, så er enig. Folk skal stoppe med at reklamere for kurser, som kan gøre dig økonomisk uafhængig. Hvor du kun skal arbejde 5-10 timer i ugen. Vi kan ikke alle sammen leve af SoMe. Altså, er enig. Og det er de samme personer, der starter en podcast. Så lad være. Først skal stoppe med at sige, ej, skal du bare være hjemme på en fredag? Ja, det skal jeg. Og det bliver skønt. Og ja, jeg skal streame. Okay, hvad vil du gøre? Det bliver så ikke drikke mig ned hver fredag. Godt så. Enig. Folk skal stoppe med at smide snus overalt. Ja, please. Det er ulækkert. Og jeg er så glad for, at det ikke rigtig var en ting, dengang jeg gik i skole. Det var sådan lige en begynder ting på gym. Men nej, altså folkeskole heldigvis ikke. Er det ikke noget med, fordi vi havde tyggegummi under bordene, hvilket var nasty. Men er der ikke noget... Jeg ved ikke, hvordan sådan en snus ting den fungerer. Men kan den ikke sidde under et bord, fordi det er nasty. Og så kan jeg bare forestille mig, at jeg synes, jeg har set det sådan i busser, hvor de bare ligger overalt. Der er sikkert også nogen, der sætter op under et sæde eller... Ah, nej, lad være. Så enig. McDonald's skal stoppe med at sænke antallet af nuggets fra 20 til 18 i en teambox. Ikke fuck med mine nuggets. Enig! Og generelt McDonald's, de skal stoppe med at hæve priserne, ikke? Altså, eller holde priserne, og så sætte antallet ned af nuggets, eller whatever det er. Det er dårlig stil. McDonald's skal stoppe med at servere Coca-Cola Zero, kom nu, Pepsi Max, er så meget bedre. Jeg er enig. Sådan mega meget enig. Jeg var faktisk
jeg var okay tilfreds med Zero sådan tilbage i tiden, indtil jeg opdagede Pepsi Max sådan for alvor. Der er noget over Pepsi Max. Det er bare different. Så ja, det burde de. Folk skal stoppe med at snakke til en, når man hører telefoner i ørerne. Det er universelt for, lad mig nu være, tak. Ja, og heldigvis, så er det meget få mennesker, der gør det. Altså hvis man har sådan, hvis du kun har AirPods i, så kan det godt være, det er måske svært at se, især hvis du har langt hår, hvis du er noget pige eller sådan noget. Hvis du render rundt med sådan en kæmpe Beats by Dre, eller de er så ikke så store, you know my point, så giver det vel sig selv, men det er vel også ofte kun sådan sælger eller sådan noget, der bare føler, at hvis jeg stopper ham, så jeg ved ikke, at jeg får et nej, men jeg skal teknisk set, og så kan jeg lige spille min tid 30 sekunder på det. Folk skal stoppe med at have telefon på medhør i offentligheden. Ja, især når du handler. Det kunne være dejligt, hvis du lå være med det midt i køen, og så står og fortæller om dine børn, og jeg ved det, jeg gider ikke at køre videre i det. I er enige. Jeg ved, I er enige. Og jeg er enig. Så ja. Lærer skal stoppe med at tage en, når man ikke har hånden op. Kom nu. I ved ikke, om vi ikke har svaret. Jeg ved ikke, hvorfor de gjorde det. Ja, det ved jeg faktisk. Nej, jeg er enig. Hvorfor gør lærerne det? Hvis jeg ikke har hånden op, så er det, fordi jeg ikke har svaret. Nogle gange har man selvfølgelig svaret, men du bare ikke gider at svare. Men hvis der er andre, der har hånden op, så tag dem. Men der er sikkert en eller anden grund til det. Jeg ved, jeg har den bare ikke. Folk skal stoppe med at høre høj musik i en bus. Elsker musik, ikke din, for skraldende højtaler. Klokken 23.25 bæres til bussen. Okay, lige den her, der er sådan lidt... Ved du hvad, hvis det, klokken er 23.25, og lad os sige den fredag. Altså, jeg er enig, jeg prøver bare lige at forsvare. Så sådan, det kan være, de på vej til fest. De har en god vibe, hvis de nu er sådan en gruppe på 5. Skal de så bare sidde sådan helt stille? Det er der nogen, der mener. Jeg synes, det er okay. En gang imellem. Folk skal stoppe med at fylde hele fortovet, og så samtidig gå en halv kilometer i timen. Ja, jeg er meget enig i folk, der går langsomt og fylder hele verden. Er det faktisk noget af det værste, der findes? Det er højt på listen. Folk skal stoppe med at sætte deres bare fødder op på sæder i busser og tog. Det ulækker folkens. Jeg kunne ikke være mere enig. Det er så nasty. Og der er så mange, der gør det. De er ofte oppe i alderen, så hvor de ikke rigtig har nogen hæmninger. Men det gør det ikke mindre klamt. Det gør det næsten bare mere klamt. Dagligvarebutikker må gerne stoppe med at have et vildt godt tilbud, men så aldrig have den bare på lær. Det er skuffende oplevelse hver gang. Ja, det er nok for lidt mere af de voksne, men det er irriterende, når du ser en god tilbud, så viser tænker, what? Der er oksekød til 30 kroner. Halv kilo. Gå ned i Netto. Ingenting. Altså, det er frustrerende. Sodavandflasker må gerne stoppe med at bruges over hele tiden. Så lad være med at bruge den som baseball bat eller sådan noget andet. Sodavandflasker. Jeg er primært en dåsemand, så den anden side bruser aldrig over mig. Jeg kan ikke huske, hvornår det så skete. Så altså, jeg er til vis grad enig, men jeg har bare ikke problemet. Folk skal stoppe med at smask. Enig. Især under podcast, Kraus. Folk er træt af det. Så jeg er enig. Hvad? Folk skal stoppe med at sige, jeg er sådan en, som siger tingene, som de er. Ja, yeah, og det er dem, der sådan også samtidig siger, hvis folk ikke kan lide mig, så må de... så må de kigge væk. For jeg sådan lidt, som Anders Maddelsen også så fint sagde, så kan det være, at du er en fed idiot. Så, og det er den type person. Folk skal stoppe med at sige, ved du godt, hvor mange kalorier der er sådan en? Enig. Lad mig nu bare nyde mine chips, okay? De smager godt. Det kan være, der er kalorier i, men de smager godt. Folk skal stoppe med at starte en sætning, og så bare lige pludselig sige, ej, det er lige meget. Men de gør det med vilje. Det er for opmærksomhed. Så ja, enig. Jeg oplever det heldigvis ikke så tit. Men når jeg gør, så det er frustrerende. Det er meget frustrerende. Men så vælger jeg også bare at sige, det er lige meget fint. Så er jeg mere interesseret af jeg heller ikke. Folk skal stoppe med at omtale deres hunde som børn. Det kommer på, hvilken fang det er. Jeg synes, det har sin charme. Eller, jeg ved ikke. Måske. Jeg synes, det er cute. Det synes du, ja, jo. Jeg synes, det er cute. Du må gerne kalde din hund for dit barn. Når du så får et barn, så er dit barn dit barn, og din hund din hund. Godt så. Folk skal stoppe med at have tømmermænd, eller mine skal i hvert fald stoppe snart, kan relatere heldigvis lang tid siden, og jeg nyder det. Det er dejligt. Tømmermænd, det er det værste, der findes. Hvis I ikke har prøvet det endnu, nyd det. Når det sker, I kommer til at hade jeres liv. Det er forfærdeligt. Og ja, folk skal stoppe med at skrabe deres bestik mod en tallerken. Der findes ikke en værre lyd. Det er et shout. Der findes ikke en værre lyd, og jeg gør det også nogle gange selv ved et uheld, jo. Altså, hvor det sker, altså, gaflene, jeg hader det. Så, altså jeg er enig, men det er jo ikke, er der nogen, der gør det med vilje? Fordi når jeg gør det, så er det sådan en uheld, hvor jeg lige glider igennem, og så kører den lige henad. Men hvis folk gør det med vilje, stop, please. Men ja, det er den forfærdelige lyd. Folk skal stoppe med at stjæle en joke, man lige har sagt til en, og så derefter sige den til hele gruppen. Ja, jeg føler, jeg har været udsat for det. Ikke jeg har stjålet, men jeg er blevet min joker stjålet. Men så er det bare lige med at påminde personen, og så ser personen dum ud. YouTube skal stoppe med at køre 22 sekunders unskippable reklamer. Er det en ting? Hold da op. Jeg har YouTube Premium, så jeg betaler jo selvfølgelig for at slippe for netop det her. 2 gange 20 sekunder, bro. Hvis I får det på mine videoer, jeg vil gerne fra mit hjerte sådan virkelig bare sige, come on, let's go, fortsæt, lad os gå for 30. Sorry.
folk skal stoppe med at lægge grimme billeder op på Facebook. På ens Facebook, når man har fødselsdag. Uenig. Det er jo sjovt. Det er jo charmen. Det er måske kørt lidt død, når man gør det så mange år i streg. Men uenig. Folk skal stoppe med at tage en låst dør, når man sidder på toilettet. Enig. Men det er så alligevel. Det er også sjovt og dejligt med personen derinde. Folk skal stoppe med at udtale avocado som advokado. Har jeg været skyldig i min tid? Ja, det har jeg nok. Det jeg vil ikke løbe. Jeg har været skyldig. Og ja. En avocado er en avocado. Ikke en advokado. Folk skal stoppe med at stave mig. Mayonnaise som mayonnaise. Er der respekt, hvis du gør det? Det er meget nemmere, i stedet for det andet der. Vil jeg kunne stave til mayonnaise? Double N mayon? Nej, jeg tror ikke, jeg vidste, det var double N. Jeg tror måske, hvis jeg skrev det med et N, så ville det se forkert ud. Så det hedder mayonnaise, ikke mayonnaise. Damn. Ja, jeg er enig, hvis du staver det på den der måde, med A, på en eller anden mærkelig måde. Ja, så er jeg enig. Folk skal stoppe med at skubbe på dansegulvet i byen. Ja, det er unødvendigt. Sådan albu dys. Det er der ikke nogen, der har noget sjov ved. Men når man lige rammer en drink, det falder ud over en. Er der ikke en selv, men sådan en, man ikke kan lide, det er fint nok. Folk skal stoppe med at stave selskab som selskab. Den har jeg 100% gjort. 100%. Men hey, det der med, folk skal stoppe med at stave bamabam som bamabam. Det er sådan, folk skal bare stave rigtigt, er det ikke sådan der? Eller i hvert fald gøre deres bedste. Det er også det, jeg gør. Forkert, tydeligvis, en gang imellem. Folk skal stoppe med at bruge flere dage på at svare en på Messenger, Snapchat, SMS. Der står ikke Instagram, Mathias, så jeg er fritaget. Det der, jeg synes, okay, det er for at forsvare mig selv. Folk skal bare svare, når de kan svare. Altså, jeg er elendig til at svare nogle gange. Det kan være mails især. Det der, sorry, revisor og alt det der. Det kan jeg være så langsom på. Fordi der nogle gange, så er mennesker bare et sted, hvor man skal tage sig mentalt sammen til at svare. Og det skal andre kunne respektere. Det gør skat ikke altid, men det er jo så, hvad det er. Folk skal stoppe med at larme, eller det skal min overbo i hvert fald. Jamen, jeg har ikke engang en overbo lige nu. Det er flyttet ud, så det er dejligt. Eller måske lige en spurt, nu fik den. Folk skal stoppe med at arbejde som telefonsælger. De tjener godt, når de sælger. Så de skal bare stoppe med at ringe til mig. Hver evig eneste dag. Det der, hvad er det nummeret er? Jeg fik tre opkald den anden dag på 4 timer. Altså hvad? Ja, 82-13. Gider du stoppe med at ringe? Eller I stoppe med at ringe, fordi det skifter nummer hver dag. Det er 82-13, og så 4 nye cifre. Og de har snart ringet 9999 gange, føler jeg. Så de må snart være løbet tør. Vold skal stoppe med at glemme halvdelen af min ordre. Aldrig sket for mig. En enkelt gang på Just Eat, i en video lavet for et par uger siden. Der skete det. Men du har ikke voldt. Folk skal stoppe med at sige, at jeg sover som en baby. Nysgerrig på hvorfor. Har jeg selv? Ja, jeg har 100% selv sagt det. Men er det fordi, at en baby rent faktisk ikke sover ret godt? Er det derfor? Nogle babyer, de sover nærmest bare ikke overhovedet. Så jeg kan godt følge med lidt uenig. Jeg synes, det er fint nok. Folk skal stoppe med at kalde hinanden for bro og bror. Hold nu op. Det er en kvinde, der har skrevet det her. Og det ved jeg. Med 110% sikkerhed. Det er bare lidt bro-kærlighed. Okay? Så... Uenig. Fulde mennesker skal stoppe med at synge i bussen. Fulde mennesker skal stoppe med at synge generelt. Enig. Folk skal stoppe med at sætte ting til salg på Marketplace, og så ikke svare, når man skriver til dem. Jeg har faktisk aldrig rigtig brugt Marketplace, og jeg har en del ting, jeg sådan gerne vil af med. Og der er sikkert også gode ting, man kan købe derinde. Men hvis det er sådan et irriterende sted, hvor folk ikke svarer, når man skriver, så finder jeg bare et andet sted. Det er fint. Så enig. Folk skal stoppe med at sige ciao. Samtlige italienere er meget fornærmet. Men okay. Folk skal stoppe med at sige på sigt. Hvad er der galt med det? Siger jeg det? Jeg tror ikke, jeg siger på sigt. Nej, det ikke. Men hvad er der galt med at sige det? Uenig. Folk skal stoppe med at sige mand der op. Ja, den er flabet. Der er bedre måder at sige det på. Det er det samme som tager dig sammen. Den er også bare, den er sådan lidt aggressiv og nedladende på en eller anden måde. Så jeg er enig. Folk skal stoppe med at sige, at de har boet i udlandet, når de har været ude at rejse i under 6 måneder. Ja. Okay, det ved jeg ikke. Har man så ikke teknisk set boet i... Jamen så igen, hvornår går grænsen? Fordi en uge i London, så er det ikke fordi, jeg kommer hjem med en accent. Det håber jeg ikke. Hvis jeg gør det, så slå mig. Men 6 måneder? Hvis du er det samme sted 6 måneder, er det så stadigvæk en ferie? Jeg ved ikke, hvor grænsen går. Det er lidt en... Det er en god måde at slutte på. Det er den første, jeg bare rent faktisk ikke rigtig har en holdning. Så kan I jo eventuelt smide jeres holdning til det. Hvor går grænsen? Er 6 måneder? Er det for meget? Er det for lidt? Kan man tillade sig at sige, at man har boet i udlandet? Hvis jeg skulle komme med et svar, vil jeg sige... Jeg vil godkende den. Jeg vil sige, hvis jeg lige nu tog til Australien i 6 måneder, kom tilbage. Ikke, altså ikke med accent, bare roligt. Så vil jeg stadigvæk sige, at jeg har boet i Australien i 6 måneder. Men det kan godt være, at jeg er helt underlig på den der. Og I er også mere end underlig på den, hvis I ikke subscriber. Prøv lige at se noget content, jeg leverer til jer. Det var meget random. Jeg faldt over den. Jeg synes egentlig, det var meget sjovt. Så hvis jeg synes, det var sjovt, jeg kan ikke rigtig sige, hvis I vil se mere af det. For jeg har set alle billeder igennem nu. Så det var det. Der er ikke mere. Men jeg endelig subscribe for mere af det her, hvis man kan sige det. Og jeg ses vel bare igen næste gang. Hej hej.